og velkommen til den her video. I dag har vi lavet en video, og det her det er den anden video. Og vi har gået til gymnastik i helt siden fra 0. klasse og til 1. Og nu går vi på Elbæk efterskole og laver gymnastik og sådan noget der. Ja. Og nu vil vi starte med at stå på hænder. Og så vil vi lige vise en anden måde, vi står på hænder.